Der er forskellige enzymer, som opfører sig som katalysatorer for den kemiske proces, der er fordøjelsen. Målet er at få næring ud til blodbanerne, så mennesket kan fungere ordentligt eller optimalt. Kulhydraterne bliver nedbrudt af et af enzymerne, som er amylase. Amylaser er en slags enzym, der nedbryder stivelse til maltose. Amylaserne i menneskets krop findes i spyt fra munden, hvor stivelsen eller kulhydraterne er delvist nedbrudt til de her korte stivelseskæder. Og senere i fordøjelsessystemet, der findes det i bugspytkirtlen, og stivelsen bliver nedbrudt til maltose, også kendt som dextriner. Maltase, det nedbryder herefter maltosen, så det bliver til glukose, og på den måde bliver det så klar til at blive optaget i blodbanerne. Proteinmolekylerne bliver spaltet i mindre stykker, kendt som polypeptider, af pepsin, som kommer fra kirtler i mavesækken. Pepsin bliver dannet i den øverste del af den syreproducerende del af maven, også kendt som hovedceller. Pepsin aktiveres i maven, hvis pH-værdien er på 2 eller under. Det sker, når der er en spontan spaltning af pepsinogen. Peptidase-enzymer nedbryder yderligere proteinerne fra aminosyrkæder til aminosyrer ved at spalte proteinets peptidbindinger. Aminosyrerne er nu klar til at blive optaget gennem tyndtarmen og ud i blodomløbet. Fedtstof. Det kan opdeles i 3 kategorier til at starte med. Mættede fedtsyrer, umættede fedtsyrer og polyumættede fedtsyrer. Fedtstofferne de er opbygget af triglycerider, som er opbygget af et glycerolmolekyle, og fast på det sidder der så 3 fedtsyrer. Triglyceriderne de bliver spaltet af lactasen og bugspytkirtlen, og de bliver så til glycerolmolekyler og fedtsyrer. Og når de så er blevet til der, så er de klar til at blive optaget i blodet. Mikrovilli spiller en stor rolle i fordøjelsen, da det øger størrelsen af en celle, som gør, at der kan være flere nedbrydende enzymer. Et rask og normalt menneske har et blodglukoseniveau på ca. 90 mg per 100 ml. Hvis blodglukoseniveauet stiger over dette, f.eks. efter et måltid, har kroppen en metode til at stabilisere og nå et ligevægtsniveau, eller homeostase. Når kroppen har høj blodglukose, frigiver beta-cellerne insulin til blodet. Insulin stimulerer leveren til at omdanne glukose til glykogen. Glykogendepotet er på omkring 100 gram og fungerer som et fjernlager hovedsageligt til hjerneceller. Insulin fra muskelceller, fedtceller og andre celler i kroppen til enten at optage glukosen som energikilde eller omdanne det til glykogen, som deponeres i fedtdepotet. Dette sker dog kun, hvis glykogendepoterne er fyldt og blodglukoseniveauet forbliver højt. Glykogendepotet bruges, hvis blodsukkeret falder til et lavere niveau. Efter en del af glukosen er optaget eller omdannet, så falder blodglukoseniveauet tilbage til homeostasefasen. Men for type 1 diabetikere, så er det sådan, at bugspytkirtlen gradvist ophører med at producere insulinen, så leveren og kroppens celler ikke omdanner eller optager glukosen, og derfor så kan man opleve, at man har et meget højt blodglukoseniveau, og derfor bliver man så nødt til at have de insulinindsprøjtninger resten af sit liv. Hvorimod det for type 2 diabetikere mere en livsstilssygdom, og derfor de har udviklet, eller deres krop har udviklet insulinresistens, som gør, at cellerne de ikke kan optage sukker på ordentlig vis, og derfor bliver kroppen nødt til at udskille den her sukker her ved at køre det igennem nyrerne eller tislyder. Det sætter et kæmpe pres på nyrerne. Yes. Hvis blodglukoseniveauet falder til et lavt niveau, frigiver alfaceller hormonet glukagon. Glukagon stimulerer leveren til at nedbryde glykogen til glukose for at øge blodglukoseniveauet, så det ender på ligevægt eller homeostase. Glukagon bruges som et lægemiddel til at behandle patienter med hypoglykemi.